Her er udlændingene i flertal. Omkring 2,5 millioner bor der. De fleste kommer fra lande i Asien og Afrika. De indfødte udgør 0,5 million. Mændene er klædt i kandora og kvinderne i abaya. Velkommen til de riges by, Abu Dhabi. Stort set alle huse er bygget inden for de seneste 40-50 år. Noget af det bedre er disse huse. Men det bedste er ikke færdigbygget. Lige nord for Abu Dhabi bygges et Louvre-museum. Senere kommer et Guggenheim kunstmuseum, et nationalmuseum, et kunstcenter og et marinemuseum. Alle 4 bygninger er tegnet af nogle af verdens bedste arkitekter. Abu Dhabi er de riges by.